hjem, er solen på vej op. Så hold fri, når den kommer, for den kan være kort som en sommer. Nikolaj, du har prøvet at blive mandsopdækket i kampe før. Nu mandsopdækker vi dig her til træningen. Hvordan bliver det? Jeg tror, det bliver godt. Jeg er kommet lidt længere, så det er dejligt at kunne træne på banen igen, og skal over og løbe lidt på nogle bakker og sådan noget, så det bliver meget sjovt, tror jeg. Hvordan er det sådan en dag for dig? Jo, jeg møder ind ved 9-tiden, og så får jeg lidt behandling, og så skal jeg herud for det meste. Så skal jeg løbe lidt og sådan noget, og så skal jeg styrketræne, så det bliver nogle lange dage, men det er det, der skal til for at blive klar igen. Hende der, hun har ventet hele året på at få en lugt, der griller godt ind i håret. Og jeg vil næsten godt ved på, at muligposen gemmer på et håndklæde et sted. Hun har en stil, som de første kan nå, og hun har husket at tage solcreme på. Hun er ikke sart. Jeg kan se, at du har træfsikkerheden i orden endnu. Det ved jeg ikke, om jeg har. Det håber jeg i hvert fald. Men altså, det er gået fint nok. Jeg har trænet med 3 gange nu, og jeg synes stadig, at jeg har et højt niveau i forhold til de andre. Vi skulle have den anden vej, skulle vi ikke? Jo, jamen, vi vinder. Nej. Som kom for at se dig nye. Ja, det er det, der er vildt. Hvis bare du selv tager den ud i vejret og møder nogle nye på farten. AO-sæsonen er her, så bare lad være. Fordi de ignorerer en værre støjklæde en dag som i dag. På vejret for en sten op af stolen. Nikolaj, vi står i nærheden af Zoologisk Have, Frederiksberg Have. Hvad skal der foregå? Jamen, jeg skal løbe nogle bakkeløb. Så det bliver spændende. Og Jesper, hvorfor skal han løbe sådan noget her? Det er jo led i hans genoptræning efter hans baglårsskade. Skal han har vi lavet sådan et program, hvor han løber sprint 2 gange om ugen på, eller hver anden dag på anlægget, og så hver tredje dag herovre på det her grus her. Så vi gradueret det lidt i starten, løb han på en lidt mindre stigning, og nu har vi så kørt den op på en hård stigning nu her de sidste par gange. Og nu begynder det virkelig at fungere, og han har kraft i sit baglår, så også det er det, der er meningen med at genopbygge ham på den måde. Hvordan føles det, Nikolaj? Det føles rigtig godt. Man kan mærke stort fremskridt for hver gang jeg kommer over. Det bliver hurtigere og hurtigere tempoet, så man kan virkelig mærke, at det hjælper. Hvordan er det at stå og blive pisket igennem ham der? Det er sgu meget hyggeligt. han er en god fyr, så han pisker mig, men han ved også, hvornår han skal nusse mig lidt. Ikke? Så det er et godt teamwork. Skal en tur i sol i kave nu, eller hvad? Nu har jeg rendt rundt med en æb hele dagen her, så det er ikke nødvendigt for mig at gå derovre og yderligere det der. Altså, jeg får lidt mange ordning nu her på vej hjem i bilen, ikke? Så er det ikke? Jeg får ordentligt, mand. Grunden er jo, altså, man kan sige, helt opbygningsforløbet er på den måde, at det starter sådan set over i Frederiksberg svømmehal. Efter skadens umiddelbare omfang var blevet konstateret, hvor man starter med nogle meget lette øvelser i vand, som gør, at belastningen på hele kroppen og muskulaturen ikke er samme karakter, som den er, når man gør det i frit rum. Og derfra, jamen, så begyndte han så at lave en masse styrketræning i moderat omfang, blev bygget på, og det resulterede i, at han så skor på nogle bakker, hvor at man rent fysiologisk igen arbejder med at stimulere musklen i et vist omfang, sådan så man går fra de her vandøvelser og så til nogle mere krævende øvelser, som i det her tilfælde så er bakkeøvelser. Ligeledes så laver han nogle sådan sprintløb på 20, 40, 60 meter hed på banen, som også er nogle løb, hvor han ikke er helt op i sprintfart, men hvor han nærmer sig sin tophastighed og laver længere og længere bevægelser, sådan, så han langsomt, men sikkert bevæger sig fremad mod det niveau, som vi kender ham for. Og hvordan er sådan en dagligdag, når man er skadet? Det er klart, man lever under for at spille fodbold, så når man ikke kan det, så bliver hverdagen lidt grå, og jeg har da også været midt igennem her i det her forløb mentalt, men altså, ja, det er heldigvis bedre, når man kan komme ud og træne lidt med drengene igen og hygge sig lidt med bolden, så lige nu er det okay, men det har da været hårdt, men det er til gengæld også dejligt og hele tiden at kunne se lys for enden af tunnelen, ikke? Så det bliver bedre og bedre. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.